Forleden havde jeg et par i parterapi, hvor vi skulle tale om utroskab i deres forhold. Og inden vi gik i gang, så spurgte hun som det første, hvordan kommer vi til at tale om det her? Og jeg forstår hende virkelig godt, fordi lige så vigtigt det jo er, at vi kan mærke, at vores partnere møder os med en fortrydelse og en anger, som står mål med den smerte, man er blevet bragt i. Jamen, lige så vigtigt er det selvfølgelig, at det rum, hvor vi skal snakke om de her svære ting, spejler det, der står forrest, nemlig utroskaben. Og noget andet, der er vigtigt, når vi skal i gang med den her svære samtale, jamen det er den her oplevelse af, at vi får alting at vide omkring det, der er sket. Det er ikke det samme, som vi skal have alle detaljer at vide, og vi skal have alt udpensles. Men vi skal have en følelse af, at der ikke er noget, der holder skjult for os, og at der på en måde stadigvæk er noget kørende bag vores ryg, som gør, at vi lander i en oplevelse af, at utroskaben ikke er afsluttet. En tredje ting, som er meget vigtigt, det er, at vores partner ikke begynder at bringe andre samtaleemner ind i rummet. Altså begynder at tale om, at jamen, du har også haft så travlt på arbejdet, og det har overhovedet ikke været til at mærke, at du var interesseret i mig. Eller hver gang jeg har inviteret til intimitet og sex, jamen, så har jeg jo bare fået en afvisning, og jeg kan slet ikke mærke, om du har den samme lyst til sex som mig. Og det er jo ikke fordi, det ikke er nogle vigtige emner at tale om, men det er på en måde at bagatellisere den smerte, ens partner er blevet bragt i. Fordi når man oplever utroskab, jamen så er det på en måde sammenlignet med, at ens tilværelse er styrtet i grus, hvor man lander i en følelse af granatschok, hvor følelserne kører rundt ligesom en hoppebold inde i en papkasse. Altså hvor man det ene øjeblik kan være vred og ked af det. Måske kan man føle sig flov over det, der er sket. Og et andet øjeblik, så kan man glemme det, og ligesom tænke, hvordan kan jeg glemme noget, der er så smertefuldt. Så det er en forvirrende tid, og det skal man have forståelse for som partner, at man har brug for, at der skal gå noget tid for, at tingene kan bundfælde sig, at man kan mærke efter, hvordan man egentlig har det med det. Fordi det her billede med, at det på en måde er, at det her hus, vi har på den her grund, som er styrtet til jorden, og som vi nu skal se, om vi kan bygge op igen, og hvis vi kan få et nyt hus op på den her grund, så bliver det et andet hus, som kommer til at have en historie med sig. Men det kan sagtens være, at vi kan få et hus, som vi kan bo i sammen, men vi ved det bare ikke lige med det samme. Fordi der er faktisk nogen, som kan mærke, at jeg kan ikke fortsætte i en relation med en partner, som har gået bag om ryggen på mig, og derfor bliver nødt til at afslutte forholdet. Og det kan man jo godt forstå. Det var lige nogle ord fra mig omkring, hvordan jeg arbejder med utroskab i parterapien. Jeg håber, det har givet noget klarhed for jer.